Skal vi ikke lave en film, så han tænder, eller? De skal da op over noget. Når jeg kommer først og mig fri, så lider jeg alle sammen. Hvor er I bare idioter alle sammen. Jeg lyder faktisk at se på det. Ja, det gør jeg også. I er nogle jøder, I er alle sammen. Men læg mærke til, hvordan jøderne har magten. Smås. Prøv at høre, vi kan alle sammen konvertere til jødedom. Det er jo bare for at irritere jer. Ja, det synes jeg også er en god idé. Jeg er ikke i en særlig pæn situation endnu, hvis du er. Ligger det okay? Du kan sgu da rykke det der gaffatape af i din svage lort. Nej. Jo, det kunne jeg så. Nej. Mega weird, mand. Se, nu kan du komme rundt i. Dejlig position. Nu kan jeg ikke rigtig gøre noget herfra. Seriøst, næste gang vi binder ham, så skal antennerne, de skal bindes på ryggen. Næste gang vi vinder ham. Ja, så kaster vi ham ned i lobbyen. Hvis man binder ham sådan her. Erik, hvad fanden har du lavet? Jeg ved ikke, jeg er fucking... Du er da nok den dårligste til at binde. Ja, det er fordi, det er 10 år.